13. december. Lad os se, hvad der gemmer i låge 13 i min julekalender. Indtil videre har det været nogle ret gode ting, der har været i min julekalender. Der var en lille en. Det lyder lidt som en ansigtsmaske. Nej. Igen et super lækker produkt i min julekalender. Det er en mascara primer. Den koster cirka 100 kroner. Og den er til sensitive eyes. Jeg kan bedre og bedre forstå, at den her det er den bedste julekalender i år, og det er det altså virkelig. Man får i hvert fald rigtig meget for pengene i den her julekalender.